Halløj, sikudukudin, og velkommen til. Mit navn er Tone Skjold, og i dag der skal vi prøve at spille noget Saw i Roblox. Og til jer, der ikke ved, hvad Saw er, så det er en gyserfilm, jeg aldrig nogensinde har set, fordi jeg ikke sådan er særlig meget til gyserfilm, vel? Så det skal lige siges, at dagens video nok også bliver en lille smule skræmmende. Men grunden til, at vi ligesom skal spille Saw i, hvorfor har jeg ikke mit kit? Okay, så er jeg åbenbart ikke mit kit på, vel? Jeg er åbenbart bare sådan mega sådan sort og med lyseblå dragt, noget af den stil. Okay. Men det her, det er som sagt Saw. Lige om lidt, så kommer jeg sikkert sådan en mærkelig dukke og alt muligt. Og grunden til, at vi spiller det i dag, det er selvfølgelig fordi... jeg fik et chok. Nej. Det er selvfølgelig fordi, at vi ligesom skal have noget Halloween, ikke også? Og halløj, sagde jeg, velkommen til. Kun 5 af jer overlever. Okay, så det er kun 5 af jer... Fem af jer, der overlever? What? Så du har... Okay, så du har 60 sekunder til at finde en nøgle og unlock alle dørene. Okay, det vil sagtens gøre. For at vi kan finde nøglen, så skal du ligesom søge igennem de her kasser. Det kan vi sagtens gøre. Ingen problemer, man. Okay, så hvis du fejler at finde den her nøgle, hvad sker der så? Så vi skal finde en nøgle, før tiden går ud. Og så bag... Nøgle! Tryk på den. Tryk. Du fandt nøgle 2. Ja tak, mand. Oj, lås op. Lås op. Ja tak, om jeg lige fandt nøgle 2. Oj, så det gælder om ligesom at klare alle mulige ting, ikke også? Og så forhåbentligvis overleve. Og det skal lige siges, at jeg har hurtigt set en video med det her, ikke også? Og det er noget med, at der kommer sådan save og blod og alt muligt på et tidspunkt, så det skal nok blive spændende. Jeg kan ikke forstå, hvorfor at den ikke har taget min sådan Halloween-dragt på. Det er nok fordi, at det ligesom var så et specielt kit af en art, kan man kalde det. Og man ligesom skal være en firkantet figur. Men ved du, det er fint nok. Det er fint nok, vi overlever nok. Oj, så ved jeg ikke rigtigt, skal man bare vente her? Jeg tror, vi skal vente til at se, hvem der ligesom overlever. Oh boy! Hvem overlevede? Hvad er det her for noget? Nej. Den her contraption, det er den ting, vi har på hovedet, ikke også? Den er låst. Boy. Til den sådan øvre nederdel af din kæbe. Nej. Oj, så når timeren den går ud, så åbner og lukker døren. Men det samme gør den her bear trap. Oj, så det her, det er en slags omvendt bear trap, og den åbner ved... Okay, så vi skal ligesom have åbnet. Vi har 3 sekunder til at åbne den, og hvis det ikke sker før tid, så er vi færdige. Åh nej. Bjerg. Vi skal nok klare det. Vi skal trykke på de røde cirkler. Det er jo sagtens, gør ingen problemer. Kom nu. Hvor mange gange skal man trykke på de røde cirkler? Åh nej. Jeg har det. Ingen problemer. Timeren går bare ned, det er ingen problemer. 40 sekunder. Kom nu. Oj, så jeg har ingen anelse om, hvornår det er, at det ligesom sker. Sådan der. Oj, hvad skal vi så? Sådan der. Ja, for den der hoved, men inden for den hoved. Jeg skal ikke. Oj. Er der en nøgle til? Oj, der. Ja. Oj, så nøgle. Jeg er ude fra. Kom nu. Oj, så var der bare kun 4 døre. Det vil sige, at når der er 4 mennesker. Nej. Når der er 4 mennesker, der er kommet videre, så kommer vi ind i det her rum. Og der er en shotgun, der peger på os, men hvad skal der ske for det? Jeg spiller et lille spil. Er russisk roulette, mand? Nej, det er det russisk roulette. 4 shotguns. Kun en af dem skyder. Eller er lovet, ikke også? Så du skal ligesom vælge et nummer imellem 1 og 5. Det vil sagtens gøre. Det totale nummer vil ligesom... så det totale nummer vil ligesom blive lagt sammen. Lad os sige 5, og han siger 4, så bliver det 19, ikke også? Så snor den 19 gange. Når cylinderen stopper med at spinde, så loader shotgunen og skyder en af os. Det lyder ærligt talt meget voldeligt. Så vi har 10 sekunder til at vælge. 1, 4, 5... 4! Vi har valgt 4! 4! Okay. Og så 14 spins i alt. Bed om vi ikke bliver skudt i hovedet. Bed om det er ham der. Sonic Gamer, han ligner en. Det ved jeg ikke, om han ligner en, der godt kan lide at blive skudt i hovedet, men... Ved om det er ham, mand? Oh boy. Nej, please ikke mig, please ikke mig. Nej, jeg blev skudt i hovedet.
Oh boy, good og god dag. Greetings and welcome. Lad os spille et lille spil. Okay, så kun 5 af jer kan ligesom escape det her rum alligevel. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, vent. 1, 2, 3. Det betyder, at en af os ikke kommer ud af fremad. Okay, så er det fint nok. Vi har prøvet det her en gang. Vi skal nok overleve. Okay, så for at vi ligesom kan finde nøglen, så skal vi søge igennem alle de her kasser. Mm-hmm. Hvis man fejler med at finde en nøgle, så må vi dø. Ja, noget af den tid. Så det vi først skal gøre... Find nøglen. Ja tak, rum 2. Sådan, døren om 2. Ja tak, om nøglen lige har fundet, mand. Det var godt nok tæt på. Oj, så som I nok har lagt mærke til, så har jeg taget bandager på, eller sådan mumie ting-agtigt. Fordi jeg tænkte, jeg blev skudt i hovedet, ikke også? Det var måske ikke det bedste i hele verden, så derfor så har jeg lige været sådan ved siden af. Været til hospitalet, lige få banderet hele og få et glad smil på igen. Og indtil videre, så går det ok. Vi starter ud med at finde nøglen i første hug. Nu må vi se, hvem der ellers overlever. Nej, goddag. Endnu en gang er vi havnet i den her contraption, sådan omvendt sådan bjørnefælde, et eller andet i den stil, ikke også? Men der mangler en der. Hvorfor er der en, der mangler? Nej. 1, 2, 3, 4. En af de 5, der kom ud i det tidligere rum, nåede ikke ud. Boy. Oj, så når vi har sådan 60 sekunder til at unlock den her bear trap. Mhm. Det er vel sagtens klar. Sådan, vi er ude. Go. Nøglen. Få den af. Bær om. Ja. Det er sådan, så tryk på døren, mand. Kom nu. Næ. Jeg har den her. Det er min. Du er tæt på, mand. Hvorfor er det, at hver gang jeg laver sådan nogle spil her, jeg kan også selv spille sådan nogle spil her, så hænder vi ud for nogle shotguns. Nej. Oj, så denne gang. Lad os prøve at lade være med at brænde ramme af et shotgun, ikke også? Nummer 3, det var åbenbart sådan... det dårlige tal sidst. Mm-hmm. Hvad er chancen for, at vi bliver skudt i hovedet igen? Den er nok ikke så stor, vel? Nej, så jeg tænker, hvis vi nu tager... Nummer 3 igen. Ja, og se om vi vinder på det. 8, 7, 1, 2, 3. Så tager vi 4, man. 1, 2, 3, 4. Okay, beder vi ikke dør den her gang, man. Så det... det er 10 spins. Kom nu. Bed om det ikke er mig, der bliver skudt i hovedet. Bed om det er ham derovre, Beefstu. Bed om det er Beefstu, der bliver skudt lige knasten, ikke også? Fordi... Åh nej. 10 spins. 3. Bed om det ikke er mig. Ja! Det var Beefstu, der blev skudt lige knasten. Han ser ikke så godt ud. Det skal jeg ærligt erkende. Hvad nu det er for noget? Boy. Så kommer der selvfølgelig tv med ham der dyvning også. Ja, halløjse med dig, mester. Okay, foran der så er der ligesom 3 dummies. Okay, det var sagtens gøre. En sort, en rød og en hvid dummy. Dummiesen er ligesom samme farve som den dør, du kom ud af. Okay, det giver god mening, tror jeg. Noget af den stil. Start vil der ligesom komme... så de der save vil begynde at snurre rundt og så komme hen af. Det vi skal gøre for åbning også, det er, at vi skal have nøglen. Og så I de der sådan 5 lås på dummiesen. Det skal vi gøre inden tiden den udløber og komme ud som en af de 2 første. Nu kom. Bed om jeg ikke bliver ramt. Nej, okay, tag nøglen, mand. Sådan, go. Man skal være en af de 2 første, ellers så klarer man det. Go. Sådan, ja, en af nøglen, sådan. Okay, bedre skidt. Jeg tror ikke, du klarer det. Nej, kom nu. Nøgle! Nej, kom nu. At hvis vi ikke bliver den første, ikke også? Så går jeg amok. Jeg går virkelig amok, hvis vi ikke bliver den første. Boy, 2 nøgler tilbage. Kom nu, klik! Sådan, go. Kom nu. Bed om vi klarer det. Sådan, ja, tryk på nøglen. Okay, go. Mangler en sidste nøgle. Ham der har kun fået en nøgle hen. What? Vent, er han gået ud? Ej, hallo. Ham der den sidste, den gik ud, men det kan da ikke passe. Nå, fint nok. Så gå ud af døren, mand. Ud af døren. Boy, hvorfor er der et savmaskine på hans? Eller sådan en savblade, hvad man nu kalder det. Hallo, som dig. Der er en kæmpe fladskærm. Boy. Tillykke med det. For jeg begge ligesom noget så langt. Aha. Uheldigvis så er der kun en af jer, der kommer ud i live. Nej. Okay. Ved siden af jer er der en sort og en hvid håndtag. Mhm. Okay, så det vi skal gøre, det er, at vi skal trykke håndtaget hurtigst muligt. Okay, så den der først trækker håndtaget, gør et eller andet, hvad?
Oh boy. Okay, så hvis vi trækker i hånden, så retreater den slightly. Det betyder, at den går mod modstanderen. Mhm. Oh boy. Okay. Men hvad for et håndtag? Hvordan ved vi, hvad for et håndtag vi skal tage? Oh boy. Hvad så? Blå, hvid, blå, blød. Blød, sort. Oh, nej, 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 nej. Så er der en hvid lever. Hvid lever. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Nej, nej. Nej, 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 kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Ja, du er færdig, mester. Du er færdig. Nej, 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 nej. Sådan er jeg. Oh boy, Bjørn. Nej, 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 nej. Hvorfor er det ham, der trækker os så fast? Kom nu, kom nu, kom nu. Bjørn Victor, Bjørn Victor. Nej. Oh, jeg trækker i sort håndtag. Det var forkert. Eller hvidt håndtag. Kom nu, kom nu, kom nu. Åh oh, nej, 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 kom nu, kom nu, nej, jeg vil ikke, jeg vil ikke, jeg vil ikke, jeg vil ikke, kom nu. Ja, yeah, du er færdig, mate, så kom, så kom, ja, yeah, en mere, så er du færdig, ja, yeah. Og oh, nej, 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 en til, en til, en til, en til, en til, ja, wow, vi vandt, men, sådan, nice, woo. Congratulations, du er simpelthen, du er stadig live. Okay, så mange personer, eller sådan oftest personer, de er ligesom utaknemmelige for, at de stadig ikke er live. Men ikke dig, ikke mere. Oh boy, gudogudinja, det der, det var faktisk rimelig sjovt, synes jeg. Jeg går lidt, jeg går lidt, jeg synes, det var rimelig sjovt. Men ved hvad? Vi vandt. Vi vandt ikke på første forsøg. Vi har taget nogle skader af det, det kan man godt tænke også. Vi har taget lidt skader af det. Men vi vandt ikke desto mindre. Og ved hvad, gutter og gutinder, jeg tænker lidt, jeg vil stoppe dagens afsnit her. Kunne I lide dagens afsnit af det her sår her, så må I meget gerne smide et like. Vil I gerne selv prøve det, så er der selvfølgelig et link til nede i beskrivelsen. Udover det, så husk at abonnere på kanalen og eventuelt smide en sød eller en konstruktiv kommentar dernede i kommentarfeltet. Det vil jeg i hvert fald til kæmpe, kæmpe stor pris på. Halløjse, buddy. Og udover det, så vil jeg sige, at min navn er Tonskold. Det har været en stor fornøjelse. Og så ses vi næste gang. Bye!